Hej, i dag vil jeg vise jer, hvordan I nemt og enkelt slår jeres spin-out legetelt med tunnel op, og hvordan I piller det ned igen. Saml stængerne blå til bunden, grøn til siderne. Fold dugen ud til tipien. Læg dugen over stængerne. Pas på, når dugen føres over toppen. Fastgør dugen med stofstropperne ved hver stang. Bred teltdugen ud, samle stængerne, før dem igennem kanalerne. Skub altid, gør det meget nemmere. Tilslut herefter tunnelen til teltet og tipiens åbninger. Når legen er slut, gøres processerne omvendt. Dugen tages af tipien. Løsne sidestængerne fra bund og top. Skil herefter stængerne ad. Tag teltstængerne ud af stropperne i bunden. Før dem ud af stangkanalerne ved at skubbe. Aldrig hive. I kan herefter tippe telt og tunnel i posen. Voila! Sådan, så hurtigt, nemt og enkelt er det. Nu er I klar til timevis af leg og sjov i jeres spin-out legetelt med tunnel.